Det næste punkt på programmet har en særlig tradition. Det er nemlig sådan, at årets elevtaler bliver valgt mellem eleverne selv. Hver klasse kommer med et forslag på 3 kandidater, som de kunne tænke sig at holde tale. Og denne gang var der overhovedet ingen tvivl om udfaldet. Den valgte elevtaler er valgt af alle klasser. Jeg synes, inden han får ordet, at jeg også vil nævne, at den valgte elevtaler er årets student med det flotteste resultat, 11,9. Og så kan jeg vist ikke trække den længere. Jeg giver ordet til Thorkild Klint. Elskede Rysensten, elskede årgang. Hvis der er én ting, jeg har lært i min gymnasietid, så er det, at man skal have styr på sin målgruppe. Og jeg har i den sammenhæng på ganske kvantitativ vis begivet mig ud i den store verden af statistik og forsøgt mig med at udspørge tidligere studenter fra Rysensten. Altså folk, der har været igennem den store translokationsmaskine, for ligesom at finde ud af, hvad der batter i sådan en afskedstale. Og der fremgik en ganske klar tendens for os. 100% af de adspurgte, det vil sige alle 2, der fremgik et tomrum. Altså en god, gammeldags mangel på erindring om, hvad hulen-talen havde omhandlet. Hvad kan man så fra den talende, det vil sige mit synspunkt, uddrag her? Jo, det viser med al tydelighed, at der lige i øjeblikket florerer så mange tanker under den hvide hue, at koncentrationen det kan være en mangelvare. Og at min målgruppe derfor ikke kun er studenterne, men også dem, der fagligt har hjulpet i produktionen, det vil sige lærerne, for slet ikke at tale om de forældre og disses eventuelle venner og bekendte, der har taget kampen op og fundet en parkeringsplads nær Rysensten Gymnasium. Og netop fordi jeg desværre kun kender en brøkdel af disse forældre og venner, så vil jeg godt have lov til ganske kort at præsentere mig selv, for at vi ligesom kan komme hinanden ved og kan komme lidt under huden på hverandre. Jeg hedder Thorkild, jeg går i 3. C på Rysensten Gymnasium. Surprise! Og jeg står her i mit embede som medstifter af foreningen Pølsetid. Og uden at det hele skal gå op i reklamekampagne, så er vi 5 drenge, der kæmper en benhård kamp for den danske fartfood-industris overlevelse i en tid, hvor pølsevogne er et sjældnere syn end kommunalt ansatte håndværkere, der ikke holder pause. Så ved hver udgang har jeg lagt et lille kontonummer, og så skulle der ellers være mulighed for at give en økonomisk high five til et dansk foreningsliv, der er på randen af økonomisk sammenbrud. Så støt os lige en gang. Det vil simpelthen være dejligt. Så skulle jeg da ellers lige love for, at vi fik lært hinanden bedre at kende. Så nu kan jeg trygt lede lidt ind på mine tanker omkring hele dette taleprojekt. Det forholder sig nemlig sådan, at jeg ovenfra, og det kommer helt ovenfra, har fået fortalt, at en tale af denne kaliber godt må have en lille smule kiggen tilbage, en lille smule opsummering, så det hele ikke bare bliver tomme verbale kalorier, der skal med andre ord være en god, solid lavkagebund under al den flødeskum og jordbær, det let kan ende med på en dag som i dag. Og hvordan kan man gøre det bedre med en god, gammeldags evaluering? I kender den fra arbejdspladsen. Jeg vil således begive mig frem efter en evalueringsmodel, hvor jeg kommer ind på 3 gode ting, og dernæst en lille petitesse, en lille ting, vi kunne gøre lige det bedre til næste gang, og det er ikke en dårlig ting. Men det er her, hvor det evaluerende aspekt, det ligesom kommer ind i billedet. Og det synes jeg godt, at vi kan have plads til selv på en dag som i dag. Den første ting, jeg synes, vi som årgang har klaret med bravur, det er administreringen af vores talenter. For de fleste har et eller andet talent, og folk på Rysensten har som oftest rigtig, rigtig mange talenter. Men det vigtigste i denne sammenhæng, det er, at vi bruger vores talenter godt. Ganske mange her på Rysensten bruger dem til at høste skyhøje karakterer. Nogle bruger dem til at more os, og nogle bruger dem til at dele lige det lille stykke ud af sig selv, der tjener alles bedste. Alle i dette rum med en hue på, og jeg ved, det lyder af meget, har i talestund haft muligheden for at gennemleve 43 modulers oldtidskundskab. Og jeg ved godt, de kan flimre lidt i erindringen. Men I ved lige så godt som mig, hvad der står på Apollons tempel i Delphi. Kend jer selv, hermed men kend jer selv i jeres begrænsninger som mennesker. På Rysensten Gymnasium, der kender vi os selv i vores talenter. Og det er også derfor, jeg tror, at der ikke går særlig lang tid, inden vi kommer til at præge den verden, vi går i møde. Det kan dog være en svær proces.
For selvom den næste måned bliver en sprængfarlig cocktail af lige dele eufori og overlykkelighed, så kommer der en morgen, hvor man vågner, får gnedet søvnen ud af øjnene, og med en kende mismod og undren tænker, hvad skal jeg nu? Det er en tomhedsfølelse. Og det er en tomhedsfølelse, vi alle sammen kommer til at stifte bekendtskab med, hvad enten det bliver i morgen eller om 5 år, når man har uddannet sig til Junior Vice Executive Key Account Manager eller noget andet flot. Følelsen kommer. Og det er en følelse, man skal kunne håndtere. Og netop derfor bliver vores evne til at administrere og udfolde vores talenter essentiel. Og netop derfor tror jeg på, at der ikke går særlig længe, inden folk på vores årgang finder deres rette hytte et sted i den store verden. Skulle man imidlertid ikke have lyst til at finde sin rette hylde lige med det samme, så finder man nok de fleste af os nede på Café Grotten. Et sted, der for Rysselsten og er, hvad Hotel California er for The Eagles. You can check out anytime you like, but you can never leave. Den anden ting, jeg synes, vi har klaret med bravende succes, det er, at vi både har formået at efterlade os noget som årgang, samtidig med, at vi har ført nogle traditioner videre. For at begynde med de ting, vi har efterladt, og her taler jeg ikke bare om glemte sager, så vil jeg gerne sætte lidt fokus på lingvistikken på skolen. Det daglige sprog. Et sprog, hvor vores årgang i hvert fald har fået sat et solidt fodaftryk. Jeg taler her om helt nye sætningskonstruktioner. Jeg nævner i flæng, at du Vimmersvej en gis, der gik der. For slet ikke at tale om, jeg går lige ned og flækker en gardo. Derudover så er der alle de gamle traver, alle dem vi kender i forvejen, men som igen har fået en sproglig renæssance her nok mest markant. Dyret. Sprogligt er vi ikke gået ubemærket hen. Tak. For at afslutte kategorien af ting, vi har efterladt, og jeg lover, at det bliver det sidste, I hører fra pølsetid, så er der nede i kælderen sat en lille tønde op med løg, hvor man med et enkelt drej på et håndtag kan få ristet løg til at være en grundpille i den lokale Rysselsteners kostpyramide. Så vi har i sandhed fået sat vores fodaftryk. Som nævnt er der også ting, vi har bragt videre. Og jeg taler her om en ting, der i folkemunde, eller i hvert fald i skrevne sammenhænge, bliver kaldt Rysselstener-ånden. Og hvad er så lige det for en størrelse? Jo, det ved jeg ikke. Men jeg ved, hvad den betyder. For på Rysselsten er der ingen første G'er, der smides i vandet den første skoledag. På Rysselsten er der ingen, der brokker sig, hvis første G-pigerne kommer i lange gallerkjoler. Det skulle da lige være Christian Pikkel. I en tid, hvor Rysselsten, såvel som resten af det danske uddannelsessystem, er inde i en rivende udvikling, der ikke nødvendigvis er negativ, men hvor man godt nogle gange kan glemme, hvorfor man gik ind ad døren, når man først står på den anden side, så synes jeg, det er fedt, at vi har beholdt det her. For det betyder altså noget. Den tredje, sidste og vigtigste ting, der skal nævnes i positivt regi, det er, at folk på Rysselsten er nogle rigtig flinke mennesker. Så simpelt kan det siges, og det lyder banalt. Men der findes altså steder, og her er uddannelsesverdenen nok især hårdt ramt, hvor det er sejt at være en nar. Og sådan er det altså ikke på Rysselsten. Og tak for det. Nu er der nok nogle mødre, der sidder og tænker, ja, Torkel Klint, det er godt med dig og al den snak om flinke folk og tønder med løg, men vi kan godt huske, du sagde, der var en dårlig ting ved vores børn. Sig nu, hvad der er så dårligt ved de børn, vi har båret 9 måneder inde i mausen. Og der må jeg faktisk, når alt kommer til alt, hvad jeg svarer skyldig. Hvis det endelig skulle være, så synes jeg ikke, at vi i 2. og 3. G gjorde, hvad vi kunne for at gøre besættelsen lige så autentisk, som den var i 1. G. Men kære Gitte, den kan vi tage senere. For selvom jeg har grædt, og jeg har grint i jeres selskab, så har jeg alle årene igennem følt mig privilegeret. Privilegeret over at være en del af en så talentfuld ung masse. Privilegeret, fordi I har givet mig lov til at lære fra mig. Men mest af alt, fordi jeg har fået lov til at lære af jer. Jeg skal ikke grines. På Rysselstens hjemmeside, et websted, der nok blev besøgt af de fleste i forbindelse med jeres studievalg, men som nok senere har måttet vige pladsen på piedestalen for hjemmesider med lidt flere blinkende bannerreklamer og lidt flere I got ripped in 4 weeks. Så står der følgende 3 linjer. Du skaber Rysselsten. Rysselsten skaber dig, og sammen skaber vi fremtiden, og jeg skal starte med at undskylde til dem, der står bag disse linjer, for jeg ved, der ligger mange arbejdstimer bag det nærmest haiku-digt inspireret stykke vision. Men sådanne ord kan altså godt lyde en lille smule fluffy og en lille smule for store, til at man rigtig kan forholde sig til dem. Derfor så har jeg forsøgt mig med en coverversion. Et lille remix, der i hvert fald kan sætte lidt ord på, hvordan jeg har det på en dag som i dag. Hvilket, når alt kommer til alt, og frem for evaluering nok, er det vigtigste for mig.
For i 3 år har vi ikke bare skabt, men været Rysensten. For mig og for jer, der vil vi altid være Rysensten. Og globaliseringen, arbejdsløsheden og fremtiden, den synes jeg, vi skal vente med til efter vognturen. Tusind tak, fordi I gad at lytte.